Velkommen til endnu en video på kanalen. Nå, i endnu en gang, så må jeg jo bare sige, at det ser altså lidt halvskidt ud med aktierne i øjeblikket. Det ser ret rødt ud, i hvert fald også, når jeg går ind og kigger på min egen Nordnet portefølje. Jeg har altid sagt sådan på min kanal, at jeg er klart at fortæller for, at man faktisk hele tiden er i aktiemarkedet, både når det går opad, men også når det altså går nedad. Og det er fordi, der er sådan et helt kendt term, som jeg altså også ynder at bruge rigtig, rigtig meget. Og det er jo altså det her med time in the market beats timing the market. Og der har været lavet en del forskellige studier på, hvorfor det altså er klogt ligesom hele tiden at forsøge at være i aktiemarkedet, i stedet for det her med at hive sin aktie ud, vente et halvt år, krydse fingre og så prøve at time aktiemarkedet. Og nu er det rent faktisk også sådan, så Danske Bank, de har været ude og rådgive deres kunder, i hvert fald dem, som investerer, til at de altså også bør blive i aktiemarkedet, i stedet for at sælge fuldstændig ud. Så lad os bare lige prøve at tage sådan et helt kort overblik over den her artikel, og se om vi altså kan blive klogere på, hvorfor de altså også synes, at man bør blive i aktiemarkedet. Artiklen hedder, Danske Bank har klart råd til nervøse investorer. Og hvad er det her for en råd? Jamen det er, at man skal blive i aktiemarkedet, i stedet for at gå helt ud af markedet. Og det, der står her, sådan lyder rådet fra Danske Banks senior investeringsstrateg, Lars Skovgaard Andersen. Ham har jeg snakket en del om faktisk på min kanal. Han har været med en del artikler efterhånden. Og det er altså efter de her nye inflationstal, som har sat gang i brede kursfald. Og det er jo sådan, nu ved jeg ikke lige helt, hvor opdateret er på det, der er rimelig hæftige inflationstal. Det betyder, at der kommer højere og højere inflation, det vi har været vant til de sidste mange år. Du kan nok mærke det, når du er nødt at købe varer ind i de forskellige dagligvarerbutikker osv. Priserne er altså bare begyndt at stige rigtig meget på forbrugsvarer osv. Og jamen, det gør altså bare, at det sætter gang i nogle brede kursfald hos aktierne. Og det er fordi, det skyldes nogle forskellige ting. Men det ene af det er jo for eksempel, at det bliver dyrere og dyrere for virksomhederne at skaffe materialer, ressourcer osv. Og derfor jamen, så falder indtjeningen altså også i virksomhederne. Desuden så er markedet bare blevet ekstremt nervøse. Og det gør det, at man altid, når den her centralbank, de ligesom strammer pengepolitikken for hårdt. Og hvis at alle bliver sådan alt for nervøse, jamen så ender man i det, man kalder en recession. Der er dog ikke noget, der sådan lige umiddelbart tegner på eller tyder på, at vi er på vej ind i en recession, siger Lars Skovgaard Andersen altså her. Det man sådan hele tiden skal være opmærksom på, lige meget hvad, jamen så skal man passe på med at være helt ude af aktiemarkedet, fordi aktierne de vil altid bevæge sig op og ned, påpeger Lars. Du kan ikke undgå, at der er markedsrisiko, for vi ved ikke, om aktierne kører op eller ned. Og hvis du ikke ved, hvad du skal gøre, jamen så i perioder, hvor der er meget usikkerhed, og det er der måske lige i øjeblikket, jamen så kan du overveje at sælge dine enkelte aktier og købe et globalt indeks. Og der er jeg sådan lidt... Jeg er lidt for imod, altså jeg kan sagtens forstå strategien i det, men omvendt, hvis man ligesom har sørget for at sprede sin egen risiko så meget, som man overhovedet kan, og det betyder altså at købe op i nogle forskellige brancher, og også købe en masse af de her value-aktier op, jamen så tror jeg sagtens, at man kan hvad hedder det, bare blive ved dem, i stedet for at købe et globalt indeks. Men hvis du har et globalt indeks, helt fint også. Der er jo ikke, som sagt, der er ikke noget rigtigt eller forkert, så du investerer selvfølgelig bare, som du helst selv har lyst til. Der står altså også her i artiklen, hvis man misser de 10 bedste dage på aktiemarkedet hvert år 10, jamen så vil man blot have opnået et afkast på 28%. Og havde man derimod holdt aktierne i hele perioden, jamen så har man opnået et afkast på... at der står så 17,715%. Jeg er rimelig sikker på, at der skulle stå 177,15%. Og det skriver han altså så til, med en henvisning til en analyse fra Bank of America, som er baseret på S&P 500 data fra 1930 til 2020. Og så er jeg jo lidt glad for at se sådan lidt længere nede her, at der står, at det her med historisk data, det viser altså samtidig, at man med en tilpas lang tidshorisont markerer, eller markant reducerer risikoen for at tage penge. Er man kortsigtet og køber sine aktier med henblik på at sælge dem efter få måneder, jamen så er der altså, hvad hedder det, historisk risiko for, at man kan tabe sine penge. Og endvidere, jamen, så bliver der også nævnt det her med, at han mener altså, at investorer med fordel kan gå efter at købe kvalitetsselskaber, hvis man gerne vil have enkelte aktier på det følgende. Det vil så sige robuste selskaber med gode balancer, en forudsigelig indtjening, fordi de kan holde til, at det stormer på aktiemarkedet. Så bare lige for at summe sådan en anelse op, hvad Lars Skovgaard Andersen her siger i artiklen, jamen så synes han jo altså ligesom, at der er rigtig mange forskellige studier, der peger på, at man altså bør blive i aktiemarkedet og bare løbende købe op. Og det gør man altså i stedet for, at man ligesom forsøger at time det her aktiemarked. Og desuden, jamen så peger han altså også på det her med, at hvis man er langsigtet investor, jamen så er det altså, eller så reducerer det markant din risiko for at tabe dine penge. Hvorimod hvis du er meget kortsigtet investor, jamen så er der meget høj risiko for, at du også kan tabe dine penge. Og jeg ved godt, hvordan det er ligesom at åbne op i sin Nordnet-account og bare sidde og kigge på sin aktie eller sine penge bare falde i øjeblikket. Men jeg tror altså bare virkelig, hvis man tør at have is i maven, og man stoler på de her virksomheder, man har købt, eller hvis man har købt et indeks,
jamen så bare behold aktierne, så er altså næsten sikker, i hvert fald alle de historier viser, altså, at aktierne de nok skal komme tilbage igen på et eller andet tidspunkt. Der er jo ikke nogen af os, der er inde, om det bliver om et år, to, tre eller fire år, men på et eller andet tidspunkt, jamen, så skal de nok komme tilbage igen, og de skal nok også komme til at stige igen i værdi. Og igen, jamen, så skal du selvfølgelig 100% investere, som du selv tænker, og jeg kunne aldrig drømme om at sidde og rådgive dig til at gøre det ene eller det andet, men jeg er i hvert fald helt klart selv fortaler for både det her med hele tiden at være i aktiemarkedet, og det jeg jo selv gør, det er, at jeg køber bare løbende op nu her, når aktierne de falder i værdi, og selvfølgelig er jo egentlig bare aktierne de på tilbud, så kan jeg købe lidt flere aktier op i nogle af de her virksomheder, som jeg har udset mig. Og jamen, så er altså også det her med, at man ikke skal sådan paniksælge, hvis man altså selvfølgelig har en langsigtet investeringshorisont. Det er klart, hvis du står og skal bruge penge inden for et par måneder, jamen, så kan det også være, at du skulle gøre med dig selv, om du overhovedet skal være i aktiemarkedet, fordi sådan nogle udsving, som der kommer her, jamen, det er altså bare helt naturligt, og det vil altså altid komme. Og en ting, som man nok også bare lige sådan skal i baghovedet, jamen det er jo altså de sidste par år her. Jeg kan ikke lige huske i hovedet, hvor meget det C25-indekset det steg i 2020, men det kan du altså selv lige tjekke op. Jeg tror, at det var over 20%, og det steg også rigtig meget i 2021. Og så kan du så prøve at sige til dig selv, jamen hvis man nu antager, at et indeks det bør stige måske 7-8% i gennemsnit per år, jamen så er de sidste 2-3 år i hvert fald, der har ligget meget, meget, meget højere, end hvad en gennemsnitlig stigning er. Så prøv at høre, det er nok også et eller andet sted fair nok, aktien de begynder at falde i værdi igen. Det er mega ærgerligt, hvis du kom med i, hvis du først købte aktier omkring sommeren 2021, så har du formentlig en rimelig rød portefølje. Men igen, altså, så skal man også bare spørge sig selv, hvorfor købte man aktier? Var det for at tjene penge kortsigtet, eller var det for at lægge en lang investeringsstrategi? Så jeg kommer bare til at ride mine penge. Jeg købte jo jeg købte jo aktier i, det har været omkring 2019 eller sådan noget, og kommer bare til at holde dem her og krydse bare fingre for, at den her storm her, den på et eller andet tidspunkt stopper. Og eller, det er jeg næsten sikker på, at den nok skal gøre på et eller andet tidspunkt. Og så kommer min aktie jo forhåbentlig bare til at stige i værdi igen. Så nej, jeg synes heller ikke, det er sindssygt spændende at gå ind og kigge på min Nordnet-konto og bare se pengene eller mine investeringer rasle ned. Men det er altså en del af gamet, og det er bare sådan, situationen er i øjeblikket. Og enten jamen, så kan man vælge at fuldstændig sælge ud, hvilket jeg aldrig nogensinde selv ville gøre. For jeg vil nemlig frygte, at jeg får solgt ud på bunden og ikke får solgt på toppen, som jo altså er målet med hele den her investeringsrejse. Hvad har du tænkt at gøre derude? Altså, hvad er din egen investeringsstrategi nu her, hvor markedet er så rødt, som det er? Kommer du til at holde på dine aktier, eller overvejer du at sælge? Det må du så meget, meget gerne skrive ned i kommentarfeltet hernede. Som altid læser jeg alle jeres kommentarer igennem, og svarer selvfølgelig glædeligt på dem alle sammen. Hvis du kunne lide dagens video, jamen, så vil jeg blive sindssygt glad for, at du gad at trykke like på videoen. Det hjælper nemlig min kanal rigtig, rigtig meget. Og hvis du godt sådan kan lide det content, jeg altså sidder og laver her på kanalen, jamen, så kan du trykke subscribe, fordi så kan du aldrig glippe de nyeste uploads. Tusind tak, fordi du gad at se med her i dagens video, og så har jeg ikke så meget andet at sige, andet end blot ses til min næste video.